Hej, hvad så der? Det er Rotten her. Og i dag, der skal min lillebror vise jer mit inventar i CSGO. Så hvis vi lige hopper ind i CSGO. Ej, den her så. Hvad er det her? Oh shit, mand. Hvad? Jo, det er en kniv. Er den sej? Ja. Hvorfor? Fordi den har kamuflage. Okay, og så går vi videre til den her. Der er der noget specielt over den. Ja, det er sejt på grund af klistermærkerne. Okay. Så du kan godt lide klistermærkerne? Ja. Den her. Kan også lide klistermærkerne. Det er ikke et klistermærke, det her. Det er tegnet på. Jeg kan godt lide tegningerne. Okay. Og den her. Det der, det er endnu mere fejl, end det er endnu. Okay, hvad kan du godt lide ved den her? At der er det der tiger fejl på. Og det er også meget flot. Okay. Ja, sådan der. Og den her. Også meget sej på grund af klistermærken. Skud ud til at strege, som lige vandt Major, eller hvad fanden er det hedder, ikke Major. Dreamhack. Uha. På grund af de vandt det, så købte jeg... Nej. På grund af Astralis vandt, så købte jeg sådan to klistermærker, jeg satte på. Nå, den her. Ja. Hvorfor? På grund af det hvide, så er den god camouflage i sne. Okay. Den her. Wow! Den må være god om natten. Mm? Hvad synes du om den her tegning der på? Meget flot. Hvad er det? Rumskib. Måske. Og den her, hvad er det? Er den sej? Ja. Den er meget god til sne. Okay. Og den her? Den er god til nat, sne. Og solopgang. Ja. Så kommer vi til... Okay, nu skal vi lige se, hvad fanden er der nyt siden sidst. Den her er noget nyt. Den der er noget nyt. Den der er noget nyt. Den der er noget nyt. Der er faktisk ikke så meget nyt siden sidst. Andet end dem her to, det er ikke de samme, fordi at jeg solgte dem og så købte dem igen. Og den der har jeg også en ny. Og den der er også en ny. Den der er sådan, altså... Meget sammen, men så kommer vi til den her. Er den her sej? Ja. Hvorfor? Fordi den er god til solopgang og solnedgang. Okay. Så kommer vi til den her. Den er sej. Ja. Den er god til om natten. Okay. Og den her. Også god til om natten og sne. Jeg plejer at kalde den K-pistolen. Den der. Hvad for en? Den der næste gang. Den er meget god til om natten. Okay. Den bedste til om natten, måske. Så har vi så den her. Det er noget rock. Det er hård rock. Jeg kan godt lide at høre hård rock, måske. Jeg kan godt lide rock. Vi snakker ikke om den skills. Og jeg har haft den i et halvt år, eller sådan noget. Ja. Jeg bruger ikke auto, okay? Så har vi Atlas. Er den her sej? Ja. Den er god til i kamp i buskene. Okay. Fordi der er grøn som i buskene. Ja. Jeg bliver lige nødt til at se, om man kan se dig på webcamet. Kan man godt. Hvad har... Okay.
Så går vi videre til den her. Er den, okay, hvorfor? Hvad tror du, den er god til? Det ved jeg ikke. Jeg synes bare, den er flot. Jeg synes bare, den er flot. Så har vi min nye mønt. Kernkraftværk hat. Se med på den her video, hvor min lillebror lige har guidet jer igennem mit inventory. Og der er forhåbentlig også kommet lidt nogle billeder, noget måske memes indover, jeg ved det ikke. Men det var i hvert fald sjovt at optage den. Så vi ses.